Hej sammen og velkommen til den her Photoshop tips serie. I dag vil jeg vise jer hvordan man cropper billeder i Photoshop. Så hvis vi nu har, eller outcut, så er det sådan mere præcist. Hvis vi nu har vores smukke dejlige Obama her, så tager vi vores og selekter vores pen refining tool, og så gør vi den lille større, så det er lidt nemmere her, og så holder vi den her. Og grund til at den laver et minus på min, det er fordi den er fucked up. Og det her, det er den nemmeste måde at gøre det på, men det er ikke altid den bedste måde at gøre det på. Okay, vi har mit... Vi kan lige så godt selekte det hele, så kan jeg lige vise det her. Nu har vi det sådan her. Nu er alt selected. Hvis vi så vil have outcuts, så holder vi alt inde på tastaturet, mens vi gør det, og så cutter vi videre. Men nu kan I se, når man har lavet outcutsene, så følger den ikke rigtig linjerne. Så hvis vi nu deselecter, og så gør vi det hele igen, sådan her, og sådan her, så kan I se, så har vi stadigvæk hernede noget, vi skal have gjort noget ved. Og hvis jeg nu har taget noget tid, så kunne det her nok blive meget bedre. Men sådan her, så for satan, der var lige en, der synes, at han skulle spille Dead Island. Så det kan vi jo lige vente på. Så klikker vi her, og så cutter vi det forkert ud. Select inverse, og så klikker vi der. Så har vi faktisk vores cut her af smukke Obama. Og der kan vi se, at der er rigtig meget edge, som burde blive refined herop, og her, og her, og her, og her, og her. Så det kan gøres pænere, hvis man tager sig tid, og man så sidder og eraser fejlene bagefter. Eller zoomer meget ind, når man gør det her. Det kan også gøres på en anden måde, men det er den nemmeste måde at gøre det på. Nu vil jeg lave et YouTube template. Så ligger der i beskrivelsen et link til downloaden til det her template, hvor du simpelthen bare skal sørge for at fylde ud inden for stregerne. Det her, det er hvis du skal have det på tv. Det her, det er telefon, altså mobil. Og det her, det er computer. Og selvfølgelig også de andre. Mobilen her, den går også ind på din computer. Så hvis det nu er, så de her to, den lyserøde og den røde, hænger på en eller anden måde sammen. Hvis du nu skal lave et logo med for eksempel, skal vi sige, en rummet, the space, så har vi vores billede af rummet her. Det her kan I så ikke se. Vi har et billede her af rummet. Og vi skal gerne have et, der er størrelse som hele vores billede. Men hvis vi bare vil have midten, så skal vi have et billede, der passer til det. Fordi I kan se, at det bliver meget presset sammen, hvis vi nu har et billede ligesom der. Så kan vi skrive ostemad YouTube. Og så kan vi tage vores ostemad. Som vi har her. Vi skal lige confirm teksten. Som vi har her. Så tager vi vores Magic Eraser Tool. Og begynder at lave de her cutouts. Smart er nok kan sige, så fandt jeg lige en anden med. Fordi som er lidt nemmere at crop ud her. Fordi nu følte jeg ikke, at jeg havde tid til at sidde og crop ned. Så nu tager vi lige her. Bare lige et easy crop. Og så har vi den her. Den måde vi så kunne gøre det her på, det er så ved at trække vores ostemad YouTube henover her. Og så har vi faktisk
et rigtig fint banner. Så lige vil optimere vores banner lidt mere ved at lave teksten bedre, og så går vi ind i tekst, altså laystyle. Det kan du godt være at dobbeltklikke på din tekst. Jeg plejer så at have mine stroke options på 3 i size. Og passe det ind på 100 selvfølgelig. Og fældekalenderen, det kommer lidt an på, hvad jeg laver. Lige her, der synes jeg, det passer meget godt med sort fældekalender. Så tager jeg altid drop shadow på, og den tager jeg cirka på 10-11 stykker, så du kan se, at den lige skiller. Du kan se, at den lige skiller fra teksten, at der er et mellemrum her. Så det kan jeg godt lide. Og ellers er det en smagsag, hvad du laver om på det. Så kan du tage outer glow, hvis du selvfølgelig vil have noget andet. Det synes jeg ikke passer her, fordi vi har valgt den sorte stroke. Ellers skal vi tage inner shadow. Den plejer jeg at have på 1 eller 2. Jo, ikke 12. 1 eller 2 igen, fordi jeg synes, det giver det der look. Ellers kan man altid reverse den fuldstændig med angle. Og så få den til at gå ned i bunden. Og så ændrer du også på drop shadow. Så kan vi tage vores texture. Det er hvis vi vil have den til at... Ja, have en... Eller bobler, eller... Du kan altid indværte dine egne textures. Så hvis du skal det, så lyder lige efter en video på YouTube, for det ved jeg simpelthen ikke, hvordan man gør. Men jeg ved, man kan importe sine egne textures. Som I kan se på det der 10, der er i YouTube, så laver den meget... Så det kan I så også se på de andre bogstaver. Men der synes jeg, den passer godt på 60%. Saden, det er ligesom darkness, det er mørkt, du vil have din tekst. Ellers skal du så ændre på farven her. Det er måske meget godt i gul. Nu er det noget gul, vi har valgt. Så det er sådan size country, der kan vi vælge sådan i balancen i det hele. Så kan jeg se, at nu får den lidt orange farve. Så skal vi tage color overlay, og så tage gul igen. Og ændre på opacityen lidt. Så nu får den lidt mere gul farve. Så nu vil have en helt tredje farve nu her, så kan vi bare vælge den blå, så bliver det selvfølgelig grøn. Og så kan vi have den her, så er den stadigvæk den lidt blå, eller blå gule farve. Så kan vi altid tage vores flare, som der er mange, der har. Det er ikke alle. Så ikke line. Jo, det kan vi faktisk også gøre, hvis vi har lyst. Men vi kan også bare tage screen, for det giver nogenlunde det samme resultat. Det jeg godt kan lide at gøre ved det her, det er at ændre lidt på opacityen, fordi at jeg synes, den skiller lidt for meget igen. Og så har vi simpelthen vores banner. Hvis vi så skal gøre banneret bedre, I kan se her, at det skiller, så kan vi enten fjerne her i siderne, indtil at det passer. Eller vi kan simpelthen bare forlænge det. Fordi på en flare, så kan du ikke rigtig se, at den bliver forlænget. For eksempel, at det er svært at se, at den er forlænget. Men det var simpelthen min lille tutorial video. Tak fordi du gav så med.